Den mentale kriger og succes. Det er lidt som om, at den danske befolkning de har forbundet succes med held og uheld. Det er lidt sådan, at jeg ser succes og måden, man gør det på. Det ser lidt som værende, at man sætter sig over under et æbletræ. Og man sidder og kigger på det fedeste af det smukkeste æble. Man tænker, det der æble, det er mit. Det skal jeg bare have. Så man sidder og venter, og man venter, og man venter, og man venter. Bup, og der falder et æble ned. Nej, det var ikke det. Bum, og der falder et æble ned. Nej, og det var ikke det. Bum, og der falder et æble ned. Og det var heller ikke det. Og man sidder længe og venter på det æble. Det er succesen. Man venter på succes. Den, der får succes, det er den, der kravler op i æbletræet og tager lige præcis det æble, man har lyst til. Der er ikke tid til at vente på succes. Det er noget, man tager sig. Man træffer en beslutning, og så siger man, det her, det er det, jeg vil. Og så går man efter guldet. Om det er en kæreste, eller om det er et mål, eller hvad fanden det er her i livet. Så kan du være stensikker på, hvis du står og venter på, at tilfældighederne i heldet rammer dig. Så er der nogen, der kommer dig i forkøbet, for de har en strategi til det. Så det er ikke fordi, du er uheldig, at du ikke scorede hende den gode sild over i baren. Nej, det var fordi, du stod og ventede, så var der sgu en anden, der nappede hende. Og det er heller ikke fordi, du er uheldig, at du ikke fik det æble op i træet. Nej, det var fordi, der var en anden, der kravlede op og tog det. Så hvis ikke du på en eller anden måde får fjernet din angst for fiasko, og får sagt, det her, det er det, jeg vil, no matter what, så går jeg hele vejen, så oplever du succes. Og det svarer lidt til at sparke et straffe. Tør du sparke straffet? Der er ikke nogen garanti for, at du scorer. Men jeg kan garantere dig for, at på et tidspunkt, så scorer du. Og det vil sige, at går du op i den bar, så på et eller andet tidspunkt, så scorer du hende den flotte pige. Og på et eller andet tidspunkt, så kravler du op, så tager du lige præcis det æble, der er dit. Det er succes. Succes er forbundet med en mulighed for fiasko. Men så længe vi glemmer vores fiasko og siger, prøv at høre, det her, det lærer jeg af. Videre. Nyt forsøg. Så garanterer dig for, den dag forsøget, det virker, og det lykkes, så er det kun det, folk snakker om. Så de glemt alle dine nederlag. Folk er forbundet sådan, at det er succes, der er spændende. Det er succes, der avler succes. Folk har lyst til det. Så tag nu chancen at kravle op i det fucking æbletræ, og så tag det æble ned. Det er dit. Lad være at vente på, at der er nogen, der kommer dig i forkøbet, og føler, du er et offer. Med det sagt, tag nu ansvar for din drøm, og gør noget ved det. Og lad være at vente på, at alle folk skal fortælle dig, hvad du skal. Så bliver du styret af noget udefra, i stedet for at være styret for din passion indenfra, som er det vigtigste. Det var en lille tale herfra i dag. Ha' en god aften. Hej.